august 2012. Vi er glade for at byde velkommen til 23 nye medarbejdere. Hej, jeg hedder Claus. Hej, jeg hedder William. Hej, jeg hedder Anna. Hej, jeg hedder Annette. Hej, jeg hedder Anne. Hej, jeg hedder Anna. Hej, jeg hedder Dennis. Hej, jeg hedder Dorte. Hej, jeg hedder Mia. Hej, jeg hedder Tine. Og jeg hedder Martin. Hej, jeg hedder Stefan. Hej, jeg hedder Christian. Hej, jeg hedder Mette. Hej, jeg hedder Pia. Hej, jeg hedder Sie. Hej, jeg hedder Jakob. Hej, jeg hedder Nette. Hej, jeg hedder Jakob. Hej, jeg hedder Arben. Hej, jeg hedder Sten. Hej, jeg hedder Mette. Lisette kunne desværre ikke være med os her i dag, men velkommen til jer alle sammen.